Opgave 2 har jeg lavet i Excel, hvor jeg starter med at kategorisere deres udgifter. Den første udgift, jeg har kigget på, det er deres udgifter på bilen. Her ser vi, at de har en ejerudgift per år, forsikring per år, billån per måned og vedligeholdelsesudgift per år. Og de anvender noget diesel per år. Det har jeg lagt sammen og divideret med 12, og derved får jeg en fast udgift på 8.058 kroner og 33 øre per måned. Den næste faste udgift, vi kigger på, det er deres lejlighed. I øjeblikket der betaler de 11.200 kroner per måned i husleje. Den får vi at vide stiger med 5% for den 1.1.2017. De har en akonto varme per måned på 1.600 kroner. Og derudover får vi at vide, at de får 130 kroner tilbage i varme ved årets udløb. De har akonto vand, altså et beløb, de betaler per måned på 800 kroner. Det jeg gjorde der, da jeg har lagt tallene sammen, så har jeg taget de 130 kroner og divideret med 12, da det vil give en indikation på, hvad de får tilbage per måned. Og derved får vi en fast udgift på 13.589 kroner og 17 øre per måned den 1. september 2016. Yderligere har de nogle tv-udgifter. Vi får at vide, at de har 5.200 kroner i udgifter per år. De vil 12, giver 433 kroner og 33 øre. Flemming spiller golf. Han har faste udgifter, et årligt kontingent på 5.600 kroner. Og der gør vi det samme, hvor vi dividerer med 12 og får det her beløb. Bettina går til fitness, og hun har en årlig udgift på det her beløb. Og det dividerer vi så med 12, og så får vi de 369 kroner, hun betaler om måneden, som egentlig også er oplyst i opgaven. Så kommer vi til noget fagforening og A-kasse. Bettina er både medlem af en fagforening og en A-kasse, og hun betaler i alt 2700 kroner per kvartal. Og Flemming han er medlem af en A-kasse, hvor han betaler 1300 kroner per kvartal. De tal er lagt sammen, og de dividerer med 3, der er 3 måneder på kvartal, og derved ved vi, at de har en fast månedlig udgift til fagforening og A-kasse på 1.333 kroner og 33 øre. Flemming har mobilabonnement på 200 kroner. Vi får ikke noget at vide om, at Bettina har mobilabonnement, så det antager vi ikke. Yderligere så ses det, at de har noget internet, som de betaler 250 kroner for per måned. Men det bliver betalt af Bettinas arbejdsgiver, så det er ikke en udgift, de har. Derved har de en fast udgift på 199 kroner på mobil og internet. Så har de nogle forsikringer. De har en ulykkesforsikring, som dækker hele familien på 4.575 kroner per år. Så har de en indbrudsforsikring på 1.900 kroner. De to tal er lagt sammen og divideret med 12. Og derved så får vi, at de har en fast månedlig udgift til forsikringer på 539 kroner og 58 øre. Vi får også at vide, at de har et lån, som et forbrugslån, som har sidste afdrag i februar måned. De betaler 1.400 kroner om måneden. Jeg har inddelt det i 3 perioder. Den første periode, den hedder fra september måned 2016 til januar måned til 1. januar 2017. Der har de en udgift i alt på 26.338 kroner og 42 øre. Den 1. januar, der sker der nemlig noget, der får at vide, at deres husleje stiger med 5%. Og derved ved vi, at fra den 1. januar 2017 til 1. marts 2017, der vil deres nye udgift per måned, den vil være på 27.089 kroner og 25 øre. Den 1. marts sker der igen noget, der er deres forbrugslån udbetalt, eller det er væk. Det er de færdige med at betale af på. Og derved så falder deres udgifter med 1.400 kroner, og den er nu nede på 25.689 kroner og 25 øre. Så går vi videre for at se på deres indtægter. Vi har lavet en lønseddel, og den første lønseddel, det er Flemmings. Vi ved, at han har en bruttoløn på 40.000 kroner. Han betaler et ATP pension, som han selv betaler, det er på 94 kroner og 65 øre. Og så har han et eget pensionsbidrag, som var sat til 6,30%, som er taget fra de 40.000, og det ved vi derfor er 2.520 kroner. Og derfor kan vi regne ud, hvad lønnen er efter ATP og pensionsbidrag af
trukket fra, og det giver så 37.385 kroner og 35 øre. Vi ved, at AM-bidrag er 8%, og der tager vi 8% af de 37.385 kroner, og det giver derved 2.990,83 kroner. Hans A-indkomst, det er den indkomst, som der trækkes skat fra, den er derved 34.394 kroner og 52 øre. Vi ved, at han har et fradrag på 6.750 kroner. Vi trækker fradraget for A-indkomsten, og derved så får vi et beløb, der hedder 27.644 kroner og 52 øre. Det beløb skal der trækkes 42% af, eller fra i skat. Det vi trækker fra i skat, det er 11.610 kroner og 70 øre. Derved får vi derved vil der blive overført 22.783 kroner og 82 øre til hans pengeinstitut. Måden vi finder frem til det beløb, det er ved at tage de 6.750 kroner som hans fradrag, det er penge, der ikke skal betale skat af. Så lægger vi det til de 27.644 kroner og 52 øre, så trækker vi skatten fra, som er 11.610 kroner og 70 øre, og derved får vi de 22.783 kroner og 82 øre. Så kigger vi på Bettinas indtægt. Hun har en bruttoløn på 32.600. Hun har også et ATP pensionsbidrag, som hun er på 94 kroner og 65 øre. Hendes eget pensionsbidrag er på 5,6%, og det giver så 1.825 kroner og 60 øre. Og når vi trækker ATP og eget pensionsbidrag fra hinanden, så får vi et beløb, der hedder 30.679,75 kroner. AM-bidrag, det er de 8%, som vi trækker fra de 30.679 kroner. Det giver så 2.454,38. Vi trækker AM-bidrag fra lønnen, og så får vi A-indkomsten, som igen er det, der skal trækkes skat fra, når vi trækker fradraget fra. Fradraget, ved vi, får vi oplyst, er på 5.880 kroner. Trækprocenten er 39%, og vi ser, at hun betaler 8.714 kroner og 70 øre i skat. Der blev overført 19.510 kroner til hendes pengeinstitut. Når vi trækker indtægter for udgifter, så der er de her 3 perioder, som blev nævnt tidligere. Så i den første periode vil de have 15.906 kroner, næste periode vil de have 15.205 kroner, og den sidste periode, når de er færdige med at afdrage på deres forbrugslån, vil de betale 16.605 kroner. Eller vil de modtage 16.605 kroner efter faste udgifter. Så kommer vi til det her med lån i ny lejlighed. Vi får oplyst, at boligen koster 2 millioner. Det er egentlig ikke så vigtigt lige nu. Der er nogle faste udgifter, som er estimeret ud fra et cirka-anslag, da det er dem, der bor der nu, da det er det, de har betalt. Og de faste udgifter på måneden vil udgøre 3.725 kroner. For at kunne lave et lån, har vi lavet nogle antagelser. Den første antagelse er, at de selv kan lægge udbetalingen på de 100.000. Dem skal de ud af låne, og det er jo 5% af boligens værdi. Næste antagelse er, at de laver et banklån på 15%, som med 6% i rente, med faste afdrag per år. Og tredje antagelse er, at vi estimerer renten på realkreditlånet, som er de sidste 80% af boligens værdi, til 3%. Perioden på banklånet er 12 faste årlige rentebetalinger, og realkreditlånet har 30 perioder, altså 30 år er det kørt over, hvor man kun betaler renten. Når vi kigger på banklånet, så er der de 12 perioder, som ses her. De har et lånebeløb på 300.000, og renten af de 300.000 er 6%, det er 18.000. Det ved vi, at de skal afdrage 43.000 per år. Det vil sige, per måned har de en udgift på det her banklån på 3.583 kroner. Da de afdrager et beløb per år, så falder hovedstolen, eller lånet. Det vi så kan se, det er, at udgiften per måned i de 12 år, den vil jo også falde. Og til sidst, så vil de kun betale, altså det sidste år, så vil de kun betale 653 kroner per måned, frem for de 3.583 kroner per måned, de betaler det første år.
Når vi kigger på lånet på realkreditet, så ved vi, at der er en rente på 3%. Vi finder renten for de 1,6 millioner, og vi ved, at de skal betale 48.000 per år, og det giver 4.000 kroner per måned. Det gør de jo så de næste 30 år på den her låntype. Og det gør så, at det sidste år vil man skulle betale hele beløbet tilbage. Men selvfølgelig vil man skulle forhandle sig til et nyt lån inden for den 30-årige periode. Vi ved derfor, når vi lægger deres udgifter sammen i den her nye bolig, som de overvejer at købe, så vil de nye udgifter for boligen være på 11.308,33 kroner. Ser vi på de udgifter, de har på deres nuværende lejebolig, og sammenligner med, så er den i dag på 13.589 kroner. Derfor, ud fra de estimater, der er lavet, og ud for de antagelser, der er lavet med renter og så videre, så vil jeg helt klart anbefale dem at købe, da de faktisk vil komme til at sidde billigere, end de gør i dag.